God aften og velkommen til Eurojackpot. Jeg hedder Emilia og rigtig god fredag. Puljen her i Eurojackpot har nu vokset sig så stor, som den aldrig før har været. 177 millioner kroner er der til den heldige vinder her i aften. Men der er også en lille finte. For selvom man ikke sidder med 5 rigtige hovedtal og 2 rigtige stjernetal, så kan man godt risikere at vinde de 177 millioner kroner i aften med selv 3 sølle rigtige. Det er simpelthen fordi, at der er gået for mange uger, uden at vi har trukket gevinst. Og vi starter ballet med at trække 5 hovedtal. Aftenens første hovedtal kommer lige der, nummer 37. Og der er som sagt 177 millioner kroner i puljen i aften. Det er simpelthen så mange penge, at jeg ikke helt kan fatte det. Og nu kommer vi til aftenens andet hovedtal, nummer 4. Aftenens trækning er også speciel, fordi at der simpelthen er gået så mange uger, at vi godt kan risikere at uddele alle de penge til en, der ikke har alle 5 rigtige og 2 rigtige stjernetal. Og nu til aftenens tredje hovedtal, det er nummer 38. Lige straks, der kommer aftenens fjerde hovedtal. Og der er den lige der, nummer 13. Og nu til sidste hovedtal, 5. hovedtal her i trækning om de 177 millioner kroner. Kommer lige her, nummer 28. Vi har lige trukket 5 hovedtal, og vi mangler altså at trække 2 stjernetal i trækning om 177 millioner kroner i denne uge. Og de kommer lige her. To stjernetal skal som altid lige trækkes her til sidst. Lige om lidt så kommer aftens første stjernetal. Falder på plads der, nummer 8. Nu til aftenens allersidste tal og sidste stjernetal her. Og det er lige ved at være klart. Nummer 7. Vi har trukket 5 hovedtal, og vi har lige trukket 2 stjernetal. Og så mangler vi simpelthen bare at lade computeren regne ud, for at se, hvordan det forholder sig med alle aftenens præmier i den her meget særlige Eurojackpot-trækning. Fordi det simpelthen godt kan være, at vi finder en vinder, som ikke har alle de rigtige tal. Og jeg kan se her, at der er mange heldige vinder i aften. Stort tillykke til alle jer derude. Men jeg synes, vi skal se, hvordan det ser ud med de 2 store præmier i aften. Vi starter med 5 rigtige hovedtal og 1 stjernetal. Og der kan jeg se, at der er 2 rigtig heldige vinder af næsten 1,9 millioner kroner til at fejre en helt fantastisk weekend med. Tillykke til jer begge 2. Og nu til den helt store præmie for 5 rigtige hovedtal og 2 rigtige stjernetal. Der var en vinder af 187 millioner kroner. Det er simpelthen så mange penge. Stort tillykke til dig derude. Og til alle jer andre derude, som ikke lige slap afsted med den store præmie i aften, så kan I glæde jer til næste uge, hvor der er 63 millioner kroner i puljen. Det er jo heller ikke så let, kan man sige. Og hvis du ikke nåede at se aftenens trækning, jamen så kan du altid fange os på tekst-tv eller på hjemmesiden. Og så mangler jeg simpelthen bare at sige herfra rigtig god weekend og stort held og lykke i både kærlighed og spil. Vi ses snart.